Hej Facebook. I dag vil jeg gerne tage en tur med ud i naturen. Bag ved mig, der går der Præstegårdstien. Det er alt 5 km, der er lagt som sti, der går rundt bag ved Tepstrup. Det er lokale kræfter, der har stået bag. Der er plads til både løb, gåture, med eller uden hund. Nogle af de ting, som man får herude i Tepstrup. Vi har ejendommen i god afstand heroverfra. Lige bagved har vi skolen. Du får ikke en bedre pakke, hvis du er børnefamilie, hvis du gerne vil have noget natur. Og så har du stadigvæk nemt ind til Skanderborg med masser af job og gode indkomstmuligheder. En del af det, jeg står i her, det er Ejer Bjerge, en sammenslutning om landsbyerne rundt og omkring Tepstrup. Skiltet her, det siger med al tydelighed, hvor fantastisk et område det er, hvis man er børnefamilie. Vuggestue, børnehave, skole, SFO, klubben. Jeg har lige været over at vise jer Præstegårdstien, og der er også mountainbikespor her. I er nødt til at komme ud og opleve, hvor meget man får i nærområdet i og omkring Tepstrup. Så giv mig et kald 86 52 5 88.